han så en gummiged, og den er hammerfed. Den lugter under skovlen, er rigtig gummisved. Letter på kasket. Ja, det er et nyt skat. Kan du se det? Ja. Hvad? Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Hvorfor kysser? Ej, det var jeg ikke. Smil til hele verden, flot en sang for lærken, og ha' en herlig weekend, og vi ses. Ja, vi gør. Hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Og vinden, den er god. Jeg er god for mere end to. Og smil til hele verden. Fløjt din sang for lærken. Ha' en herlig weekend, og vi ses. I hvor du fløjt og flot. Og hver man ved, så var det stemmen skred. Nu sidder Louis lige oven på telefonen. Herlighed. Vi sad og sov i timen, og pludselig lød en limen. Jakob, du er valgt til præsident. Skal du op til kæmpe? Kan du lige flytte dig lidt for linsen, du er en lille linselus. Den er god. Jeg er god for mere end to. Skal du være der? Hvad er bøllebørn? Skal du tage kæmpe med, ikke? Jeg ved lige, mor sin forskat. Ja, meget fedt. Au, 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 bøllebørn. Du skal være en god dreng, skatter. En, to. Jo. Kan du lige passe din egen langsvej deroppe? Ja, så fik mor kys. Hvor er du dejlig. Nu du kysser. Kysser din mor. Ja, men du er så sød, skatter. Hej, skatter. Og se, de har armbånd på den anden. Hej med dig, Kenzo. Hej med dig. Hej med dig. Kom og far. Har du været ude at flyve i dag ude i haven? Har du? Har du været ude at flyve i haven, skat? Har du været ude ved dine venner? Har du været ude ved alle dem, du kender? Ja, det er hammerfedt. Skal vi høre det igen? Vi vil gerne høre hammerfedt igen, far. Nå, lys lige kysse. Hvor skal du hen, skat? Ej, nej, far. Kan vi få hammerfedt igen, tak? Henrik, for helvede. Du. Den kan vi bedre lide, ikke? Ja, det kan vi bedre lide. Den kan se lille Lulli lide. Han synes, det her festshow er lidt underligt. Men jeg tror, han vil synes, det er meget sjovt. Hej med dig. Jeg har altid lavet det her eftermiddags hygge med faktisk højt hurra. Jeg sliller lidt med tungen, tra la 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 la. Jeg står og griner fjoget, jeg er lidt der. Han har ikke så travlt med at synge med, som Kenzo og Janelle havde. Men han har travlt med alt muligt andet. Hammer, hammer fedt, jeg kysser dig om lidt. Og vinden den er god, jeg er god for mere end to. Jeg har faktisk to gange haft bestilt tid til en sangundervisning, så jeg lige kunne få at vide en gang for alle, om jeg skulle fuldstændig give op. Nej, det ville ikke ændre noget som helst. Hvis jeg ikke kan synge, kan jeg ikke synge, så hvis jeg ikke kan lære det, så er det bare ærgerligt at synge alligevel. Det er lidt på sjetten, nu på rumpetten og have en herlig weekend, og vi ses. Hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig. Så far, har vi lige nogen, der kan ture med hunden. Der vil godt nok synes, det er meget sjovt, der står en gammel kælling heroppe og danser med sin papegøje. Men altså, skid være med ham. Hej med dig. Yes, hej med dig. Jeg skal jo ikke se manden igen. Jeg kan jo være lige glad med, hvad han synes. Hej om lidt. Og vinden, den er god. Jeg er god for mere end to. Smil til hele verden. Fløjt din sang for lærken. Ha' en herlig weekend, og vi ses. Du elsker det, ikke, Kenzo? Og hvad man ved, så var det stemmeskred. I al beskedenhed, så var det kærlighed. Jeg lå og sov i timen, og pludselig blev en kimen. Jakob, du er vicepræsident. Yeah! Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Og vinden, den er god. Jeg er god for mere end to. Vise hele verden. Fløjt din sang for lærken. Ha' en herlig weekend. Nu vil Louis gerne lige op og sidde op hos Kenzo, så må vi se, hvordan det går. Kenzo vil gerne have sin pind for sig selv. De er ikke helt enige om det der. Mere end to, men Louis kæmper for sin ret. Din sang for... Nej, Kenzo, Louis må også gerne. Så sætter vi lige hånden for. Ja, Louis må godt sidde deroppe. Det er også Louis' pind. Ja. Den går ikke, Batman.
du må godt komme herop, Louis. Kom du bare op til Ken Sørensen, så smutter Ken Sørensen, fordi han bliver sur på mig. Men lige om lidt, så går nok ud over Henrik. Hvad så, Basse? Kan Louis må gerne være der, ikke, Ken Sørensen? Der blev mor godt nok meget rød på din arm. Ja, ja. Jeg satte lige, armen nede i jeres spand. Så er det der, Louis. Hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Og vinden, den er god. Jeg er god for mere end to. Og smil til hele verden. Fløjt din sang for lærken. Ha' en herlig. Du må ikke blive nej, Kenzo. Hvis du har et barn, vil man sige, du må ikke blive nej, skat. Den kender jeg altså ikke. Hvad skal vi for den sang, skal vi høre? Hvad vil du høre, Louis? Vil du høre, er der nogen i himlen? Yeah! Far, vi vil gerne høre, er der nogen.